Før psykologianalysen indtraf, mente man, at det kun var bestemte mennesker, der blev ramt af psykiske lidelser. Derudover mente man også, at psykiske lidelser ofte skyldes onde ting. Efter psykologianalysen indtraf, indså man, at de psykiske lidelser kunne ramme alle. Derudover indså man også, at psykiske lidelser hang sammen med en ubalance i menneskets ubevidste. Formålet med psykoanalysen var at opsøge årsagen til den psykiske ubalance ved det enkelte individ. Herefter skulle man bevidstgøre det enkelte individ, altså patienten, om lidelsens omfang. Herefter skulle behandlingen fremstå, og man kunne finde ro igen. I starten, da psykologianalysen indtraf, var det hypnose, der kom i starten. Her var det Karot og Breuer, som indtraf som psykologer. Ikke ret længe efter kom Freud frem. Freud han brugte en helt anden metode, hvor patienterne blev lagt på en briks, og her skulle de så fortælle om deres liv og tanker. Her kunne det eksempelvis være en drøm, man fortalte om, hvor psykologen så ville gå ind og oplyse drømmen i enkelte dele, det vil sige symboler. Herefter forholder patienten sig til symbolerne og associerer over disse. Herefter begynder psykologen at analysere drømmen for at finde frem til mening på grund af disse associationer. Til sidst skulle patienten så acceptere analysen, ellers skulle patienten ikke blive helbredt. Menneskets bevidste og ubevidste kan illustreres som et isbjerg. Her ses det, at 1/10 af bevidstheden, der ligger over overfladen, mens 9/10 af ubevidstheden, der ligger under overfladen. Personligheden kan deles op i 3. Der er et overjeg, der er et jeg, og der er et det. Overjeget er kendetegnet som værende moralens strenge vagter, dermed også som vittigheden og skyldfølelsen. Overjeget bliver skabt ud fra opdragelse og civilisation. Jeget er det, man kender som værende den, der skaber balance. Det vil sige, at jeget forsøger konstant at skabe harmoni mellem overjeget og dedet. Dedet er kendetegnet ved at være personlighedens drift. Denne drift er opdelt i seksualdrift og aggressionsdrift. Her er det kilden til ønsker samt behov. Eksempelvis skal vi flette Rødhætte sammen med dette. Jeget er Rødhætte, det vil sige, hun prøver at skabe balance. Dedet er ulven, det vil sige rekreationsdriften og et behov for ønsker. At ulven æder bedstemoren og Rødhætte kan være et symbol for samleje. Overjeget er jægeren. Han opretholder orden. Han skyder ulven, redder Rødhætte og bedstemoren. Som tidligere nævnt, var der 1/10 af det bevidste, der var over vandoverfladen, mens de resterende 9/10 af det ubevidste var under vandoverfladen. Det vil sige, at der er en hel del, som ligger i en psyke, men som aldrig vil komme frem. Eller også vil de komme frem i drømme eller lignende. Drømme kan fremtræde som værende psykologisk, og derved kan det også tydes. Mange antager, at drømme er lige med ønskedrømme. Det er det, der undertrykker drømmene. Her vil overjeget oftest ikke acceptere det. Så vil jeget forvrænge eller forklæde ønskerne, og til sidst vil ønskerne fremstå i symbolsk form. Nogle af disse symbolske former kan være følgende. For det mandlige køn ser man ofte aflange ting, som eksempelvis paraply, slips, kniv, pistol. Huleting for det kvindelige køn, som kan være blomst, nøglehul, skab og skål. Her ser vi skema over udviklingsfaser ud fra Freuds teorier. Vi kan se den psykoseksuelle udvikling. Her kan vi se, at oralfasen indtraf ved et halvt år, analfasen indtraf ved 2,5 år, fallisk fase indtraf ved 4,5, ødipalfasen indtraf ved 5,5, latens tid, også kaldet dvalefasen, indtraf ved 8,5 år, og puberteten indtraf ved 12,5 år. Ydermere kan vi se personlighedens udvikling. Dedet har været med helt fra starten, hvor vi blev født. Jeget indtraf ved 4 år, og overjeget indtraf ved 5,5 år. Ydermere har Freud også fundet frem til forsvarsmekanismer. Her er det jegets beskyttelse mod selvrettelse, når der opstår uformelle krav fra dedet, overjeget og omverdenen. Der er følgende forsvarsmekanismer. Projektion. Her tillægger andre nogle egenskaber, som man ikke vil kende ved sig selv. Eksempelvis hvis en elev dummede til eksamen, vil han gå ind og sige, at det var på grund af lærernes dårlige undervisning. Så er der forskydning. Her vil man rette aggressionen mod en anden, selvom den person ikke har forårsaget aggressionen. Eksempelvis hvis en storebror bliver sur på sin lillebror, efter han kom hjem fra en dårlig eksamen. Til forskydning i forhold til forsvarsmekanismer er der en tekst, der vil passe glimrende. Eksempelvis En nat i Berlin af Tom Christensen. Hvis man fortolker, at han ligger på et hotelværelse, og der er et par ved siden af, som har sex, kan han lave en forskydning ved, at han er sur, og han ikke kan sove, og derved giver han parret inde ved siden af skylden, for han ikke kan sove. Så er der rationalisering. Her bortforklarer man en henvisning til noget fornuftigt,
med en urigtig årsag til problemet. Eksempelvis, han mener, han dumpede på grund af opgaverne var dårligt formuleret. Identifikation. Eksempelvis, hvis en person har haft en manglende uddannelse, og der vil blive reservepostbud, så er han første blandt kollegaerne til at nedgøre folk, der har en akademisk uddannelse. Kompensation. Her opretholder man sig en positiv selvvurdering ved at kompensere for en svaghed. Eksempelvis, hvis han dumper en dårlig eksamen, begynder han at gå til dans i sin fritid. Så er der flugt. Undvigelsesmanøvrer, hvor formålet er at beskytte sig selv mod ubehagelige påvirkninger. Eksempelvis, hvis en elev efter en dårlig eksamen holder sig fra de gamle klassekammerater som skolen. Fortrængning. At glemme ubehageligheder, hvilket vil sige hændelser, som man enten ønsker at glemme eller ikke vil kende sig ved. Her passer teksten ringen glimrende. Her er det Lise går ind i skoven, hvor hun møder fortyven. Efter mødet med fortyven går hun tilbage til gården til Ejner, hvor hun ikke vil indrømme mødet med fortyven. Der sker her en fortrængning på grund af, at hun bevidst prøver at glemme en hændelse, som hun enten ønsker at glemme eller ikke ønsker at kendes ved. Eksempelvis hvis hun ikke ønsker at kende ved den, fordi hun egentlig ikke vidste, om det var noget, hun ønskede eller ej. Så er der kanalisering. At ændre et uacceptabelt driftønske til noget, man kan acceptere i form af målsindskrænkning. Han vil gerne i seng med pigen, men vælger i stedet at danse med hende til festen. Så er der supplering. Han bliver senere hen en ivrig turneringsdanser.